Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi smage nogle ting, vi kan. Ja, og det er alt sammen noget, vi kan vende over i kort. Alt muligt mærkeligt. Hvis du lever i Danmark. Hvor er den grønne? I don't know, jeg har ikke den grønne. Du har bare sådan en grønne. Nå. Ja, vi har lidt forskellige hunder til det der. Det her, det er en med jordbær. Så vi tænker at starte med. Så er der en med æble. Og så er der en med blåt. Nej, det er det ikke. Hvad er det der? Raspberry? Raspberry. Jeg tænker på det. Ja, det er blueberry. Og så er der noget freeze dried. Ja, det er noget. Vi har set noget på TikTok, hvor man putter den i. Du har ikke TikTok, ja. Eller du har set det. Jeg har set det på YouTube. Skal vi ikke starte med den her? Jo. Så vi putter bare lige alt over til siden. Sådan der. Bare en lille sæt. Stort der. Ja, Ja, det var virkelig dårligt. Ja. Tag en. Og det smager på 3. Det ligner det virkelig surt. Ja. Men det er en Sådan mærkelig her ser de ud. konsistens. Sådan her ser de ud. Jeg troede, det ville være bløde, faktisk. Sådan her ser de ud. 3, 2, 1. Hold jo. Der er sådan noget gelé i. Det er gode. Mm. Men også hårde. Vil du anbefale den her? Jeg vil sige ja. Jeg Jeg kan være 7 ud af 10. Jeg har bare ikke på en 7 ud af 10. Tak skal han. Og lige give mig den igen, Louis. Nej. Vi er til næste gang. Okay. Vi kan lige snakke om det. Er det overhovedet ikke engelsk? Det er lige meget. Nej, det hedder Sour Apple. Jamen, det kan ikke være vegansk, hvis der er sukker i. Nej, det ved jeg ikke. Nu står det der. Flavor. Okay. Det er sour. Det er sour apple. Nej. Jeg er så dårlig til sur slik. Okay. Jeg er så dårlig til sur slik. Skriv det ned i kommentarfeltet. Præcis. Ja, fordi jeg kan ikke lide sur slik. Hvad har du lavet? Det er meget. Jeg tror, vi skal have noget vand klar. Jawbreaker. Jeg er lige glad med vand. Louis, har du... 3... Nej, jeg slikker på den. Jeg kan bare lige vise den. Det ser virkelig Den her dårligt ser ud. den. Den fokuserer ikke på den der. Okay. Du skal gøre så dækker det hele, okay? Du kan gøre den der. Se det her. Sådan ser det ud. Det smager på 3. 1, 2... Jeg har taget den. Den er ikke så udvendig, men jeg tror, det er så indeni. Det er faktisk ikke særlig galt sur. Putter de væk hurtigt. Når man tænker om, så er den faktisk ikke særlig sur mere. Hvis du bare lige har fået fjernet alt det sure, så er den faktisk god. Jeg vil gerne give den 8 ud af 10. Men en 8 ud af 10 af dem. Så er vi enige. Så skal vi prøve nogle... jeg ved ikke helt, hvad det er. Det er det samme, bare med Blue Raspberry. Ja, det er det. Det kommer til at smage vildt godt, tror jeg. Præcis. Jeg tror faktisk, at jeg har set dem her. Ja. Sådan ser det jo sådan nogle... Det ligner sådan noget giftigt noget. Ja. Det er hårdt. Nej. Der er sådan noget gelé inde i. Og nu er det for god. Ja. Det er god. Jeg vil faktisk gerne give den... Og her har vi lige min card information. Nej. Den er faktisk meget god. Jeg vil faktisk gerne give den 8,5 ud af 10. Nu ser jeg meget, den her lige slager. Nu er jeg meget slager på. Den er bare slag. Jo, og så har vi sagt tak til den. Så det er den sidste ting, vi har med i dag. Freeze dried. Det var det mærkeligste, vi kunne finde.
klart. Og det er kæmpe. Hvordan ser det ud? Og dit øje? Det her. De er faktisk ikke særlig pæne. I kan bare lige få lov til at se, hvordan det ser ud. Nå. Og jeg vandt grøn smeltebeton. Ja, det gør den. Meget hård. Okay. Nu har vi da i hvert fald meget slik, vi kan søge senere. Der er eddermame meget sukker i den her. Ingredienser. Står der nogle ingredienser bare? Jo. Jeg tænker, alle dem vi har haft med, dem vil jeg gerne fedt er anbefale. der i. Ej, det er 0,2 gram. Det er ikke fordi, det er sådan særlig meget, men er du ikke rigtig sur? Det var bare salt i. Er salt i? Bare. Der er ikke noget om sukker. Stadigvæk. Jo. 60 gram sukker? Nej, det er det mere ikke. Jeg ved ikke helt, at vi vil anbefale dem her. Hvis man de er gode, men hvis man gerne vil blive fed, så kan man godt spise dem. Hvis man gerne vil blive en big bag, så spis så mange af dem her, I kan. Og alt for meget sukker i. Ja, jeg prøver på det. Sæt mig bare lidt med. Nu skal du rate den. Hvad siger du? Ja. Jeg er nede på 5,5. Jeg er nede på 5,5. Grund af det. Vi kunne godt putte lidt mindre sukker i. Men jeg kan heller ikke få den konsistens, hvis jeg kan med sukker i. Og det var det irriterende, at den sidder i tænderne. Jamen altså, når man lægger det rundt i tænderne, så får det nemt af. Her bruger man oplag. Ja. Nå, vi ses. Det var den video for i dag. Hej. Halløj.